står vi uden for porten til Haderslev Dyrehave. Der vil jeg ind og se, om jeg kan få nogle gode fotooptagelser med hjem. Haderslev Dyrehave, som vi befinder os i nu, er på 100 hektar. Og dernede kan man se Haderslev Dam. Og vi skal ud og se nu, om der er nogle gode opdagelser at finde. Nu er vi på vej ned i skoven for at se, om vi kan finde noget vildt, som vi kan tage nogle billeder af. Ellers har vi den smukke natur, som vi kan bruge i stedet for. Der kom en kæmpe flok af vildt, så vores tur er ret bittemæssigt. Som vi kan se, så er der jo også smuk natur, selvom det er vinter. Vi er på vej ned til et vandløb, og der er der altid masser af gode opdagelser, for man kan få rindende vand, hvis, når man kommer tæt nok på. Og det er i hvert fald smukt at se. Det er vigtigt at komme så tæt på som overhovedet muligt, når man skal i den dejlige natur. Så kom så tæt på som muligt, for så får man de bedste oplevelser. Jeg vil opfordre vores seere til at komme op af sofaen og tage fornuftigt fodtøj på og fotokamera, så at komme ud i Haderslev Dyrehave og opleve alt det dejlige, man kan se i vintertiden.